alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise nogle af de julegaver, jeg har fået. Jeg håber, at I alle sammen har en rigtig god jul. Jeg ved ikke, sådan for mig, i dag er det jo søndag. Jeg tror måske, den bliver sendt ud i morgen, altså på mandag. Men så håber jeg, at I har haft en god jul. Så ja, nu vil jeg egentlig bare begynde at vise nogle af de ting, som jeg har fået i julegave. Okay, det første jeg har fået, det er ikke en julegave, men det er sådan en nissegave. Det er sådan, hvor jeg får gaver hver dag i december. Ja. Og den her, og så får jeg det i nissesokken, men det er ikke altid, at gaverne ligger i nissesokken, fordi nogle gange er de lidt for store til at ligge der. Jeg fik sådan en lille taske. Ja, og så den lå ikke nede i sokken, fordi der er ikke rigtig lidt plads til den. Det kan man godt se. Se, ja, der er ikke plads til den derovre. Men det er sådan en taske, hvor den kan, for eksempel min telefon kan være her i. Og så det er sådan et rum. Og her i det er bare sådan et helt rum. Sådan, ja. Det er det store rum. Så der er kun 2 rum, men den er virkelig god at have til sådan, den er ikke for stor. Jeg kan lige tage den på. Så det er meget rart ikke at have en for stor taske med rundt omkring. Så ja. Anden ting. Den her fik jeg i julegave. Det er sko. Og det er sådan Nike, Marco Nike sko. De ser sådan her. Så står der Nike der. Og I kan lige se mig med den på. De er mega flotte, synes jeg i hvert fald. Og de matcher faktisk til mine bukser. Lidt, synes jeg. Okay, jeg synes, de matcher meget. Så, ja. Og det var anden julegave. Tredje ting, det er de her øreringe. Jeg ved ikke, om man kan se dem så godt. Det er sådan, hvor man tager dem på. Sådan, der er sådan en lille ting her, hvor man kan få dem igennem ens ørehul. Og de synes jeg er rigtig flotte. Fjerde ting, jeg fik, er de her bukser. Det er sådan lyserøde trompetbukser. Der er sådan noget guld noget hernede. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kan I se det? Jeg håber, I kan se det. Så fik jeg den her af min mormor. Og det er sådan, hvor man kan blive inspireret af alle mulige kreative. Og jeg kan jo godt lide at være kreativ, så det er en god lille gave. Okay, sjette ting, det er, jeg kan ikke lige vise den, men jeg fik faktisk en airtrick. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad det er, så er det sådan en slags gymnastik
madras, man kan lave tricks på. Og det er jeg rigtig glad for, fordi min yndlingssport er gymnastik. Og ja, så kan jeg lave alt muligt på den. Og så når det bliver sommer, kan man også tage dem med uden for et sted. Måske. Og så kan man lave noget på den. Så det er jeg ret glad for. Har jeg sagt, at den var 3 meter lang? Det tror jeg. Syvende ting, jeg fik, det er sådan en kæphest. Det er fordi, at mig og min veninde Hanna, som I nok kender fra YouTube, altså hun hedder Hanna Panda, vi ude tit på kæphest sammen. Og så låner jeg nogle gange hendes en hest, der hedder Brownie, og hun rider tit på Bliss. Så nu vil jeg lige vise den. Okay, og det er den her. Jeg har ikke sat øjne på den endnu, og jeg har heller ikke fået hår på den. Jeg har glemt, hvad det hedder, når det er en hest. Hvad hår er på en hest? Er det ikke et eller andet med M? Okay, jeg kan ikke huske det. Så det er den her. Og den hedder Kaja. Det er fordi mig og han er i gang med en eller anden leg, hvor der er en hest i, der hedder Kaja, som der er et lille føl. Og så tænkte vi, at når jeg får en kæphest, kunne min hedde Kaja. Så den her, den er selvfølgelig også et lille føl. Så ja. Og så jeg kan også lige vise nogle ting, jeg har fået med til den. Så ja. Jeg kan også vise det sted, jeg har fundet til den. Det er et sted, hvor den sådan er, og hvor dens ting er. Altså det her, det skal i hvert fald være dens hår. Det her, det er noget, den har jeg lavet, så jeg kan hoppe over sådan en spring. Det er fordi, jeg ikke har sådan en ting, man kan hoppe over. Så jeg bare lavet den her. Og så foder til den. Og der hænger alle tingene. Jeg kan lige vise det. Så jeg fik sådan en her med til en medalje. Og der er flere af dem. Der er også den her lyserød en, som jeg har tegnet på. En hest på. Og så den her. Og et lyserødt træktog. Det er nok, altså min yndlingsfarve er ikke lyserød i virkeligheden. Men jeg synes, det passede godt til Kaja. Jeg tror faktisk, Kajas yndlingsfarve er lyserød. Så har jeg sådan en her. Det er en sådan ting, den kan jeg på, når den er udenfor, og når det er vinter for eksempel, og den fryser lidt, så kan den have det på, mens vi træner. Et tiltræktår. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fik det. Og så, jeg tror nok, det her hedder hovedtøj. Jeg ved det ikke. Og en green, tror jeg nok, det hedder. Så jeg tror nok, den her hovedtøjet har man på, når den skal blive trækket et sted hen, måske. Og det her, det er i hvert fald det, man rider med, fordi der er sådan den her ting. Ja. Jeg kan lige tage nogle af tingene på den, så kan I se, hvordan det ser ud med det på. Så har jeg taget nogle af tingene på.
træktåret, medaljen, den her varmeting igen, og en så ja, det er jo selvfølgelig ikke meningen, at man skal have den her på, mens man er ude, så ja. Så nu tror jeg, jeg har flere julegaver. Så og hvis jeg har flere, som jeg bare har glemt, så laver jeg måske en kort shorts video om det. Men jeg tror ikke, jeg mangler nogen. Så tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, det vil gøre mig rigtig, rigtig, rigtig glad. Ja. Jeg skal bare lige hurtigt vise jer noget. Jeg vender tilbage lige om lidt. Det her det er et hestebillede. Jeg får sådan selv har lavet, eller sådan. Jeg har sat perler på. Der var sådan noget, sådan jeg kunne se, hvor jeg skulle sætte det. Så hvis der ikke var det der, hvor man kunne se, hvor man kunne sætte det, ville det slet ikke have blevet så flot som det her. Altså den her, det er en medalje i kæphest. Og den vandt jeg sammen med Brownie, altså Hannas hest. Eller kæphest. Og det er et minde fra Brownie. Så. Men vi ses alle sammen. Så hej hej.